Nu lever jo den drøm, som der er så få, der får lov til, og så mange, som der drømmer om, ikke? Jeg får lov til at spille usolgte koncerter, og jeg får lov til at have en masse skrigende fans. Det er jo det, som jeg altid har drømt om. Og det er det, der sker for mig lige nu. Hvad så fucking præsident?